Nu tror man pludselig, at EDB det er det eneste saliggørende. Det er det selvfølgelig ikke. Jeg vil sige til de forældre, hvis de vil tænke i de baner, så er det som en almindelig gode dansk kundskaber og regnekundskaber, der er afgørende. Og hvis det var mine børn, og jeg for eksempel skulle vælge mellem, om de nu skulle tage et valgfag i datalærer, eller musik, eller lære at spille et instrument, så vil jeg sige, at det at lære at spille et instrument, det er betydeligt vigtigere, fordi det kan man ikke lære senere hen, hvis ikke man lærer det som barn.